Hej. Så er det blevet tirsdag, og så er det op på cyklen, som er placeret op på loftet. Og på min home trainer. Den larmer simpelthen så meget, så jeg er røget på tørreloftet. Ja. Et fint alternativ til at cykle indendørs. Grunden til, at jeg skal cykle på home trainer, det er for at bevare belastningen på min ryg og den her stilling, man ligger i så mange timer. Og det kan du ikke rigtig gøre på en spændingscykel på samme måde. Så alternativet er, at man sætter sin cykel op på sådan en home trainer, og så sætter du dine fødder i pedalerne, og så træder du på den helt samme måde, som du vil gøre på landevejen. Det er da lidt mere kedeligt at sidde heroppe, men det er noget meget fint. Det er en kort periode, så det går. I kan lige se, hvordan det ser ud. Jeps. Jamen, det var egentlig bare det. Så ja, god dag til jer. Hej.